YouTube! I dag skal vi spille Saints Row 4. Og jeg har fået mine superkræfter. Jeg skal samle sådan nogle data clusters, tror jeg, hvis de hedder. Og så skal jeg... Så kan jeg få nogle nye kræfter. Clusters 2. Bam. Der er også en. Wow. Og jeg synes virkelig, I skal købe det her spil. Det er rigtig, rigtig fedt. Det er et rigtig godt spil. Federe end Saints Row 3 i hvert fald. Okay, vi skal... Jeg tager en quest. Simulated instruction, explore the tower, simulated tanks for you. Primary quests. Start objective. Mathias? Ja? Hvordan går det så med din film? Jamen den kunne ikke... Da jeg tog i fullscreen i Saints Row 4, der så den bare min desktop. Nu har jeg prøvet at køre i window mode. Nu filmer jeg igen. Men der er lyd på det hele. Man kan også høre dig og sådan noget. Jonas? Ja? Helst ikke filmer, for så skal du ikke uploade på YouTube. Så skal du være YouTube-partner. Det skal være partner. Tager lang tid at downloade. Og downloade hvad? Det der YouTube-partner. Nej, men skal være partner med et firma. Jeg tror, det er ikke helt dumt, men jeg skal partner med nogen. Og så er Robin Samsø, de er partner med et eller andet selskab, og jeg ved ikke, hvad det er. De der YouTube-partner, derfor de der YouTube-partner. Det er også derfor, PewDiePie kan. Ja. Din mikrofon larmer lidt, Mathias. Undskyld headphone users, men der er et eller andet galt med min vens headset. Han ved ikke, om det er computeren eller headsettet. Men igen, undskyld headphone users. Du korte fisk. Hvad fanden var det? Hvad? Så sagde jeg bare... Niiiiv. Hey. Det er samme igen. Hvad? Mit headset, det er et pink mørke headset. Så prøv den her op der. Learn to damage the alien presence. Hop. Map. Hvor fanden skal jeg egentlig hen? Der. I don't need no car to take a quest. Undskyld YouTube, hvis det lagger lidt, men jeg har ikke en super god computer. Men den kan da godt køre det. Boom! Sylad. Boom. Bam. Pow.
jord. Hallo. Riv den ud. Bam. Så, det var den ene. Det er godt, man skal have indstillet sin lyd også. Hvad? Ja, Man skal have indstillet ja, men det der autotuning. Autotuning, det er lige meget. Det må du gerne. Det er ikke noget, du skal downloade. Det gør den bare. Ja, record, så record. Jamen, det er også derfor, du skal gøre det. Det kan jeg ikke, fordi min mic virker jo ikke. Og den gider ikke så. Jeg kan ikke bruge programmet, men det virker. Okay, jeg tror snart lidt til det her farve. Virker din mikrofon ikke? Nå. Det vidste jeg ikke. Det var det, jeg sagde, at at det er min computer. Ja, jeg tror, det er min computer, der larmer lidt. Det er, når den lukker, så det gør det bedste computer i hvert fald. Sådan det. Det gør min ikke. Det er også fordi, at det er en Mac. Ja, okay, men det gør de fleste normale Asus-maskiner også. Ja. Og så hvad det betyder, der er et eller andet, enten så er den ikke, så kan den ikke ordentligt fast, og den kan ikke. Og så er min computer, der går i stykker dernede, eller så er det bare mit stik, der går i stykker med mikrofonen. Det er derfor, det er min computer og højtaler, der tager imod min lyd. Ja, okay. Ja. Nice. Angrib den. Boom. Done. Hvad? Så drikker jeg på cola. Det gør jeg også. Jesus Christ. Åh nej, ikke den. Og så tror jeg, at lave en tjekkeflip til. Der er Warden. Fuck! Ja, det er, jeg kan også sådan lave til en live til, fordi jeg har formeret med til. Så vil jeg lave den samme med dig. Det kan vi, så skal jeg en server. Det kan være, du må gå ind med. Det kan godt være. Fordi du har jo også en før. Så må du bare gå ind der til hver skæld. Ja, der behøver ikke være så mange for en let's play. Jamen, det kan bare være to. Så er også to. Ja, det vil jeg helst. Hey, no. Det er derfor, vi gør det. Here goes nothing. Bam! Die, motherfucker! Fuck, sejt. Hvad kan jeg nu? Skyde laser? Blast! House. Blast. Super jump, new upgrades. Air dash. Oh, nice. Jeg skal glide. Helt klart. What? Oh. Boom. Ha, nice. Whoop. Sejt, Jonas. Hvad er sejt? Jeg har fundet en ny måde at kunne bare opdage mit udstyr på det.
Ja. Hun bare opfører det, og så kører den det bare ud til sygehuset og bliver færdig i sin lige deroppe. Så kan jeg også sætte det til, hvis jeg har en ting, der skal opleve. Som Sejt. bare fra det her dejlige. Og så kan den også gemme på grund. Nej, ikke ham. Ny en. Det var sådan en boss-agtig ting. Au! To ting. Det lammer, og at jeg blev slået. Ja, det er bedre. Bam! Ah, la. Fuck ham. Ah, shit. Au. Mathias. Again. Nå. Det er meget federe, det her. Woo! Piu! Ja. En træeren, det er meget... Det her det er meget federe end træeren. Fordi der har du superkræfter. Du kan bare gøre alle mulige mega fede ting. Fryse dem til is og sådan noget. Og så bare smadre dem. Oh fuck! Wow! Få noget nyt. Au! Jeg blev ramt igen. Splat! Blast element. Jeg skal passe lidt på tiden. Ej, jeg kan lige så godt bare stoppe. Nå, tak fordi I så med, og ja, vi ses. Hej hej.